ikke at skaffe mig en bil undtagen. Kraftedeme, Valter. Her sitter man helt... Man siger her, jeg skal køre hele vejen, Valter. Og så har du fået sådan en bil, lortebil med tag på, ikke også? Og så mødte vi en speedbåd, det havde du heller ikke skaffet. Så ved du hvad, far han kører i en bil med tag på, og har ikke engang en speedbåd uden tag, og her er en speedbåd med tag. Far han har bare ingenting, Valter. Valter, det er kraftedeme for dårligt. Det hele handles om. Det hele handler om, at man skal have noget uden top på. Valter, hvornår har du sidst set en pige nede i byen uden top på, og du er fuldstændig splitter bananas? Det handler om uden top på, Valter. Valter, hold op med at sidde og filme, far. Far, fandme ikke. Det er godt. Det er overhovedet ikke så. Kraftigt prøve til den her ferie lidt seriøst. Jeg skal kraftigt mere fjoller på som en narkovar. Vi skal ned og have klamydia.